Det kan være forholdsvis let at genkende intervallet kvart, fordi der har vi en del sange, som begynder på det interval. For eksempel, et barn er født i Bethlehem. Den starter på en kvart, ikke? Et kvartspring. Det er også nemt at finde en kvint, fordi der har vi, der er et yndigt land. Det dejlige, stolte interval. Det er nemt. Men septim, den er sværere. Der er ikke rigtig noget fedt ord, jeg kan sige, som man forbinder med en septim. Men nu kommer der en sang, som begynder på en septim. Så kan man jo lære den, og så kan man septimen. Det er nummer 7, vi taler om. Det var her din udfordring kom. Og det er som om der ikke er noget rim til den åndssvage septim. Det er jo bare en septim. Nu kan du septimen, og ellers kan du lige se videoen igen. Så kan du den.